det er trinbræt til at komme videre. Det er ikke sygeplejerske som så, at jeg har tænkt mig at blive. I første omgang i hvert fald. Så uddannelsen som sygeplejerske, den åbner rigtig, rigtig mange døre. Vi får lov til at prøve rigtig mange ting. Vi kommer i praktikken, kommer ud i mange, mange, mange forskellige ting. Jeg tror, at det åbner rigtig mange øjne, og lige pludselig giver der nogle idéer. Jeg venter sådan set med det. Selvfølgelig er der en grundlæggende plan, men jeg tror også på, at jo længere jeg kommer hen, jo mere ændrer mit syn. Altså mit syn bliver ændret på, hvor det er, jeg lander henne, det tror jeg.